Jeg Jeg håber håber den den ikke ikke er er dyr. dyr. Wow, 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 wow. Hvad siger en lille chihuahua, Chanel? Wow, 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 wow. Yeah! Lille skat, hvor er du sød. Chanel Kan er i min dag på anden også besøg. sidde sådan med? Ja, han blev selv hen til folk. Chanel, det er første gang, jeg har set hende gå over til nogen frivilligt. Ellers så skal jeg altid sætte dem over til hende. Hende der, hun bad om at komme over til dig. Lille Prøv at sætte hende skat. ned på dit lår, mor. Ja. Kom nu, lille pige. Min mor, hun har lige har fået sat sit hår her, men det er min mor. Og Chanel, hun er meget glad for min mor. Men min mor har en lille hund, der er meget glad for. Hun står faktisk herude, Susie, og det er faktisk lidt synd for hende. Hun er en rigtig sød lille pudhund. Men hun vil meget gerne lege med Chanel, og det tør jeg simpelthen ikke. Så min mor sidder her med Chanel, og Chanel, hun er meget glad for min mor. Lille Hun er den pud. eneste, der nogensinde, Chanel nogensinde selv har ville over til. Hun har det herligt hos min mor.